Hej, jeg hedder Selma. Hvis du følger med i julekalenderen Julehjertets Hemmelighed, har du måske også set andre danse Rumles Dans på Instagram, TikTok, DR1 eller DRTV. I den her video vil jeg gennemgå Rumles Dans trin for trin, men lad os lige starte med at se hele dansen. Jeg glemmer dig, selv hvis du går. Julehjertets hemmelighed. Rumles Dans består af 5 dele. Og den første del starter med, at du kører højre ben ud i en cirkel, venstre ben ud i en cirkel, mens armene også kører rundt i cirkler. Sat sammen ser det sådan her ud. Herefter tager vi 3 skridt frem på højre ben først, og 3 skridt tilbage. Anden del starter med at køre højre ben ud og venstre ben ud, og armene siger albu ud, rundt om hovedet, albu ud, rundt om hovedet. Sat sammen, ud, rundt, ud, rundt. Den næste del starter med, at vi går lidt ned i ben og kører ud med armene, kling, kling, for at de kører op og rundt og tager et stort skridt frem på højre ben. De arme er faktisk super nemme at lave. Vi lægger armene oven på hinanden, drejer dem rundt, imens vi kører dem en lille smule op, og tager et skridt frem. Fjerde del starter med, at vi tager først den ene hånd op, så den anden, hiver os frem for at tage armene op, ned og røre hovedet, og slider tilbage, hvor foden glider tilbage mod dig selv. Den sidste del af Rumles Dans kan man danse på 2 måder. Hvis man danser dansen selv, kan du tage armene op i en stor cirkel og køre dem ned i et julehjerte foran dig selv. Hvis du laver dansen sammen med en, kan du køre den ene arm ud og ned for at lande i et halvt julehjerte. Nu viser jeg lige, hvordan trinene passer til teksten. Jeg glemmer dig ikke, selv hvis du går, for vi har et bånd, de andre ikke forstår. Pling, pling. Hvad skal der til? For at du bliver, ja, jeg ved, det er julehjertets hemmelighed. Det var hele dansen. Hvis du gerne vil se dig selv på DR1 eller DRTV, så send en video, hvor du danser Rumles Dans. Send din video på dr.dk/julehjertet.